Ich bin kein welches Zombies. Chicken! Oh. Bestbezeuger Ron, Kelly ist da. Oh. Wie sie hören, ihr Spieße soll ich dir Spieße Kirse bär. Ja, hat's Röhre rund. Ja. Hör du zurück. Moment, du joinst mal. Hart? Ah, den habe ich zuerst mal gegangen. So lange zu sehen. Ich geh ul. Indien. In Wald. Ready? Og jeg bliver ildhealer igen. Den her gang. Men jeg prøver også op. Ha? Au! Det kom mig, jeg skal bare lige. Jeg er på vej. Oh my god. Unhealer. So I can heal myself. Og de har en mega sol. Åh, de kommer! Du har ret lidt liv. Hvorfor valgte de så? Oh my! Så tæt på, at de er ramt. Snipe! Snipe! Snipe. Ja. Og jeg var indkaldt til at få sjov skyld. Ja. Det gik ikke så godt sidste gang. Nej. Når jeg får en healer, der er max level, kan vi gøre det. Jo.
så kan jeg også bruge den bedre. Stikkel. Dem kaktus. Yep. Jeg rammer bare din hele male af dem, rammer jeg en gang i hovedet, og så lader jeg dem bare gå, fordi så dør de til ild. Åh, bag dig! Wow! Jeg sætter lige en bombe lige der, og lige der. Skal jeg ikke bruge hjælp? Åh, ja. Extra time. What? Jeg kiggede lige på stedet derhen, og wow, ja, der var mange. Hvis du kalder... Men hvis du kalder det ikke at gøre noget ved dem, hvad er så at gøre noget ved dem? Hvor meget liv har dem? Okay. Oh shit! Shit, shit! Oh. Er de sidste to ved dig? Det er den sidste, Nora. Perfect wave! Nora, det var perfect! Men tro mig, det var tæt på. Oh god, Nora. Nora, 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 Nora. I kommer mange! Jeg vil ikke have min bombe! Ja! Yes! Åh! Ja! Åh, level 5! Ja. Det ved jeg ikke faktisk. Det ved jeg faktisk ikke. Måske skal vi have en healer tilbage. Men du skal også lade være. Men du skal jo også lade være med at rush. Mø. Hæ? Oh, jeg så ikke, de kom derfra. De har ramt, tror jeg. Jamen stadig, det ville være nice, hvis de ikke havde ramt. Ja, de har ramt. Au. Ja, et HP. Oh shit, oh shit. Ja. Yeah. Oh god, ikke roser. Jeg havde en lille stunner en. Eller dør. Ah, der er så lidt tilbage.
Yeah, slow. Why? I think he. Huh? Ja, det er hele den her fra. Åh, det er godt. Ja. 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 Er du sikker? Det her er stadig... Det er stadig hard, og du har ikke særlig meget liv. Det er stadig hard, og du har ikke så meget liv som en imp. Oh, shit. Jeg glemte lige, man fik mere liv, når man gik ind i det stage. De har allerede ramt. Jeg er allerede mega low. Jeg er endelig... Jeg kan endelig skyde ham. Jo, der er flere. Shit, shit, shit! Ja. Skal vi tage den på normal? Klar hard. Evan vil sige, men jeg afbrudt ham. Au. Nå jo. Ups. Og jeg vil ønske, vi kunne være plante, men nu har han en epic zombie challenge. Men den er jo ikke på tid. Nå, hvad? Ups, jeg kom til at gå helt ud. Ready. Gør vi det? Vi gjorde det. Men jeg har lige sendt afsted. Noah. Okay. Noah. Det er crazy. Jeg har lyst til at være en soldat. Jeg har lyst til at være en soldat. Det er du ikke sikker på. Skal jeg bare være en healer? Vent, jeg skal lige gøre noget.
Det er ikke her, hvor... Åh. Nå. What? Vent, jeg skriver det her. Nu. Okay. What the? Men Noah, prøv at se. Noah, prøv at se, hvad jeg kan. Ja. Ja, så jeg også kan heal mig selv. Så dejligt. Okay. Staying at the base because I am cool. And just firing down the hole. Just firing down in the hole. Jeg så den ikke komme. Bom. Sådan der. Så er vi secured with mines. Nej, den didn't try to shoot you. Oh, oops. Jeg kan tage at sætte min healing. Så kan jeg sidde her, så hvis jeg bliver ramt, bliver jeg bare healet med det samme. Not nearly. Jeg kan se det. Skyder. Kom væk fra den bombe. Og jeg ramte ærten. Nå, jeg er den en enchanted. Jeg er en healing slash sniper station igen. Ja. Du har en bombe på dig, Noah. Yeah. Wow. Ja. Åh, det var en syg combo. Ja, jeg hørte det godt, vi har en champion. Champion, den champion. Oh, jeg plejer altid at være plante. Jeg kan ikke engang se, hvor meget liv den har. Jo, oh, kan man. Nora, når vi starter wavet, så smider jeg bomber på dig.
Nå jo. Nå. Mere. Nå, bomber! Jeg missede. Almost champion! Nej, det er fordi, han gjorde, så de ikke ramte. Ja. Yeah. Han er åbenbart en rusher. Nora, vil du have? Ret godt. Det er fordi, jeg altid kigger i midten. Oh shit! Nå ja, bombestrategi. Men det her er heller ikke hard. Ja, jeg har en bombe! Kast! Jeg ramte ham! Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare lyst til at hjælpe. Ups. Vores champion kan heller ikke heal. Ja, vi er 3, 2, 1, jeg er død. Jeg kan ikke kigge på vores champion. Aner ikke, hvad jeg laver. Champion! Hvor er han? Han kunne umuligt være død. Oh my god, han kan ikke finde ud af at gå op ad trapperne. Nej, han er til venstre. Nora, stå stille! How did I miss? Du er så lille! men det spilder mig. Jeg håber, at den her video ikke bliver for lang tid. Nu når vi lige har tabt. Der er en ting! Er den teleporter? Nora, jeg kommer. Åh, jeez, ja. Men jeg healer rigtig hurtigt. De har ramt, dog. Vores champion. Ikke noget. Ja. Jo, den har.
Jeg kan ikke engang se hans liv. Nej, stå stille! Svamp! Osh! What? Oh god, hvad gør de der? Hvad gør svampene? Ah, nu er jeg død! Champion skal hele? Det er helt okay, bare du klarer det. Nej, han døde. Du samlede selv hans penge op. Ja. Skraldespand har et liv. Ikke lyt til alarmen. Det var bare 25 minutter, videoen har varet. Videoen har varet 25 minutter allerede. Hvad sker? Og den er heroppe! Shit, jeg går den forkert vej! Prøver? Jeg bliver en svær en champion. Nora, kom herover. Nora! Jeg tager skuddene. Jeg tog skuddene for dig. Jeg tog et skud i hovedet for dig. Det er sandt. Du er en. Hvad? Ups, jeg kom til at tage min mic ud. Hvad bombestræt? Rush! Jeg ramte dig næsten med den anden bombe. Mor! To the trash can! To the trash can! Det gjorde jeg! Oh my... Det var så tæt på at ramme dig. Hey!
Dang, that was my kill. It's round 10? Six or 2,000. Bomber strap, Noah. Are you sick? Og jeg bare sat ham i ild, ikke andet. Jeg sat ham i ild, og så skyder jeg alt andet. Heal station over ved kak. Jamen, du har alt så lidt liv. Shit, Noah. Pretty low. Jeg bruger mig også 7 liv, Noah! Det kan jeg ikke! Jeg har sat den, men der er så mange! Appelsinen! Åh, der er ikke... Hvad med jumpscare? Fint nok! Ja! Jeg blinker! Nej. Kan jeg ikke. Åh, den er død lige om lidt. Level 6! Protecting! Også meget. Den sidste gang vi spillede. Eller de opdaterer det faktisk ret meget. De opdaterer det hver dag med de der mave. Stone. I know. Open now. Bombe, jo! Jeg bare rammer, jeg tager ikke skade af det. Aha. Bombe strat, Noah. Åh, jeg ramte dig. Der var bare sådan en kæmpe tekstboble på min skærm, så jeg kunne ikke se noget. Jeg skudte bare. Thank you.
Ikke lige hvem. Ja, og hvem har lyst til at sætte sådan en her? Udover hvis det er crazy. Ja. Yeah. Åh, det kan jeg jo faktisk. Jeg har bare sat en healer bot. Ja, det er det sidste. Og jeg har sat to bomber på dig. Det her er ret nemt. Oh shit. Shenanigans, Noah. Åh, oh, jeg var så tæt på dør. Jeg troede lige for et sekund, at du ikke ville komme med. Og Nora, inden du køber noget, så logger vi ud, okay? Åh. Jeg kan da, ja. Ja, det ved jeg. Jeg har... Det kan jeg ikke huske, hvor mange penge. Men Nora kan åbne noget. Er der... Ja, bare Nora. Jeg håber virkelig, I kan lide den her video. Hey. Hey. Mangler du en del til noget af det, du har i Legendary? Okay, please du får dem. Please du får... Jeg har 32 penge. Og jeg har 6 stjerner. Der er sikkert ikke nogen kister. Men vi vil bare sige, vi ses!